Pia, så er det lige tid til, at du skal have din antibiotika. Så hænger jeg det lige op. Så er det sat til, og så kigger jeg ind om en halv time. Kunne du tænke dig en kop kaffe? Det ville da være rigtig dejligt. Hvor er det dejligt, at du kan tage medicinen herhjemme. Ja, det nyder jeg godt nok også, at jeg ikke behøver at være indlagt.